En hotterdog i Reersø. Og solen skinner, og vejret er fantastisk. Prøv at se de skyer her. Det er ikke engang fordi de rører os lige nu. Det er kun det derude. Ja. Det var det der pisse forbi. Ja. Nå, hvor har vi været henne af? Jamen, vi startede ud fra Mullerup af, Ja, og så sejlede vi til Reersø, ja, spiste en hotdog. ja. Så har vi sejlet fra Reersø af, forbi Mullerup på fuld smadret, og så ned til Stillinge. Ja. Bare ligget og slappet lidt af der. Ligget og fedtet lidt i mere eller mindre tomgang og bare hygget og røget smøg. Og nu er vi ved at være på Mullerup igen. Okay. Men altså, vejret er perfekt. Der er ikke nogen sø, der er ikke noget som helst. Ja. Jeg tænkte på noget, Kasper. Ja. Er der nogen, du vil sige farvel til? Ja, inden jeg ryger over bord. Ja. Nu står vi måske ind i midten af de to der bøjer, ikke? Grøn. Meter. Nej, det er Er det sjovt, ikke? Jeg plejer herovre ind. Det er vand, der svømmer lige derovre. Nicky? Er det sjovt, Nicky? What's up? Tak så meget. Hygger Vi er du? i København. Hvad laver vi i København?